Det, I skal høre, det er som sagt en historie om lydene, der blev til fine ord. Og historien, den hedder Ordstrømmen. I ordstrømmen flyder nogle underlige sammensætninger af tegn rundt. Og der var ingen, som vidste, hvorfor de flød rundt der, og hvad tegnene egentlig betød. På hver side af vandet boede der nogle meget forskellige folk, som var lidt bange for hinanden. De kunne se hinanden på hver side af bredden, men de kunne ikke høre hinanden, og de havde jo heller aldrig været tæt på hinanden. På begge sider var der en masse børn. På den ene side af ordstrømmen boede vokalpigerne, som kun kunne sige lyd med åben mund. De elskede at synge deres lyde, når de gik rundt på bredden, fordi der var så dejligt at være. Og de fik lyst til at synge hele tiden. De kunne dog kun 9 forskellige klare lyde. Halvdelen af vokalpigerne smilede, når de sang, og så lød det sådan her. Og det lød så godt, så det må vi høre igen. Og den anden halvdel af pigerne, de lavede kyssemunk, når de sang deres lyde. Og så lød det sådan her. Og det lød også så godt, så det vil vi høre igen. På den anden side af ordstrømmen boede de seje konsonantdrenge. De elskede at lave fede rytmetog med deres konsonantlyde, og de lavede samtidig nogle seje rytmiske håndbevægelser til lydene. Man kunne høre dem, når de gik langs bredden og lavede rytmer. Nogle gange kunne konsonantdrengene rigtig godt lide at sige de lyde, der kom fra halsen, og så lød deres rytmetog sådan her. Andre gange vil konsonantdrengene hellere sige deres lyde ved den forreste del af tungen. Og så lød det sådan her. Det kunne også godt lyde sådan her, når konsonantdrengene brugte den forreste del af tungen til at lave deres lyde til rytmetoget. Eller det kunne lyde sådan her. Nogle gange kunne konsonantdrengene allerbedst lide at sige deres lyde med den bagerste del af tungen til deres rytmetog. Hør bare, hvordan det lød. Andre gange så kunne det også lyde sådan her. Indimellem kunne konsonantdrengene også godt lide at lave de lyde, de lavede med læberne. Så lød deres rytmetog sådan her. Og andre gange, så lød det sådan her. Og endelig, så kunne det også lyde sådan her. Da vokalpigerne og konsonantdrengene vågnede næste morgen, havde stormen lagt sig, og det var blevet et dejligt solskinsvejr. Da de kom ud af hulerne, blev de mødt af et mærkeligt syn. Stormen havde simpelthen væltet et træ på begge bredder af ordstrømmen, og de var begge faldet over vandet og var landet med trætoppen på hver sin bred af øen. Faktisk var det nu muligt for både vokalpigerne og konsonantdrengene at komme over på øen til den dejlige eng, som de alle sammen havde drømt om. Da vokalpigerne alle sammen var kommet over stammen, gik de forsigtigt ind mod græsengen. Men da de kom derind, fik de et chok. For nu opdagede de, at konsonantdrengene sad bag nogle buske og kiggede på dem. Konsonantdrengene mandede sig op og besluttede sig for at gå ind på engen til vokalpigerne og lave et af deres rytmetog. Er I klar? Det ser vi.
Vokalpigerne blev helt forskrækket og løb om bag nogle andre buske. De satte sig stille og kiggede fascineret på konsonantdrengenes rytmetog. Lad os høre det, drenge. Da vokalpigerne havde siddet der et stykke tid, så besluttede de sig for at gå ind til konsonantdrengene og vise dem, hvad de kunne synge med deres vokallyde. Vokalpigerne samlede mod til sig og sang vokaltrappen, mens de gik hen mod hen imod konsonantdrengene. Lad os høre det igen, tror jeg. Nu stod vokalpigerne og konsonantdrengene på række over for hinanden og kiggede nysgerrigt på hinanden. Pludselig var der en af vokalpigerne, der fik en idé. Tænk, hvis hun også kunne sige nogle af konsonantdrengenes konsonantlyde. Så kunne hun lave seje rytmer ligesom dem. Hun prøvede at sige L-lyden. Lad os høre den. Og lad os lige høre den igen. En af konsonantdrengene havde fået samme idé om vokalpigernes vokallyde. Tænk, hvis han også kunne sige nogle af vokallydene, så kunne han synge ligesom vokalpigerne. Faktisk syntes han, at det lød ret flot, når de sang deres sang med åben mund, og derfor prøvede han at sige en af lydene. Han sagde... Og han sagde det igen. Først var han lidt nervøs og genert, men han syntes også, det var ret sjovt, så han prøvede at sige den igen. En anden pige havde også fået lyst til at sige en lyd, og hun sagde den bløde D-lyd. Og den skal vi lige høre igen. Nu stillede de tre børn sig ind mellem de andre børn. Først pigen med L, dernæst drengen med Y, og til sidst pigen med D. Langsomt sagde de lydene efter hinanden i rækkefølge. Og nu prøvede de at sige det hurtigere. Til sidst så sagde de det så hurtigt, at de stoppede med håndbevægelserne til lydene og lavede i stedet for en bevægelse, ligesom for at binde lydene sammen. Igen. Nu ville de prøve det alle sammen, og de satte lydene sammen på forskellige måder, så det lød sjovt og spændende. Og lad os lige høre det fra en ende af, hvordan det egentlig hang sammen. Det lød nemlig sådan her. Man skal huske bogstavlydene for at kunne læse ordene rigtigt. Ja. Børnene blev efterhånden for gode til at lave nye ord og sætninger, at de besluttede sig for at udvide deres vokalsang til en vokaltrappesang og en sang om de syngende vokaler. Og nu lød det sådan her, når de stod sammen på kvintklipperne. Yeah.
Og børnene fik også lavet en fed konsonantrap, og den lød sådan her. Sang for jer.